Jamen altså, under min opvækst i Vollsmose, der rendte jeg så rundt som nogen, der lavede småkriminalitet. Og så gik jeg også rundt med der var sådan radikale i det, muslimske baggrund. Men så opdagede jeg, at det var ikke noget for mig at rende rundt med de forskellige typer. Jeg rendte rundt sammen med drengene inde i byen. Startede jeg på noget, der hedder Thermo i 2001. Og Thermo, det er trænings- og arbejdsmarkedsuddannelse. Og det der, mit forhold til dem blev mindre og mindre. Fordi der havde jeg noget at stå op til om morgenen, hvor jeg skal møde. Nærmest alt har det virkelig hjulpet mig, og jeg kom videre derfra. Udover Noma, så har jeg blandt andet også været inde på Solrød Kro, og som køkkenchef inde på Nem Hotel i banketafdelingen, og så for hele selskaberne inde i Tivoli. Nu har jeg mit eget sted, kan man sige, Kampa 9, inde i Kompagnistræde. Jeg tror, det kan give for. Værsgo. Tak. Velkommen.